Yes, den her opgave om Novozymes AS. Til at starte med opgave 1, der vil jeg redegøre for den væsentlige årsager til Novozymes økonomiske udvikling i 2013. Og det er som sagt, at de befinder sig på det kemikaliske marked, som er i stor vækst her for tiden, med det her vaskeindustri blandt andet, som de artikler, som de nu fremstiller. Og der er store muligheder for dem fremadrettet. Og de har en god forskning, som de har sagt. Ifølge artikler og så videre, så har de god forskning, og de har en gode aktiviteter internt til fremadrettet udvikling, og så befinder de sig på det her Blue Ocean marked, som der ikke er mange andre spillere på endnu, og derfor har de ikke oplevet en stor konkurrence, men de har langsomt som sagt kunne udvide og gøre dem selv mere konkurrencedygtige dygtige over for de formentlige fremtidige konkurrenter, der kommer på det her marked her, som de selv snakker om. De er som sagt også markedsleder på markedet. Og så udarbejde den her analyse, rentabiliteten i 1-2, med deres indtjeningsevne, soliditeten og likviditeten for Novozymes fra 2011 til 12, med udgangspunkt i nøgletallene, artiklerne og videoen. Der er der som sagt den her selve deres nøgletal og deres egentlige tal for de her år 2011 til 13. Deres afkastningsgrad er som sagt været meget god de her 3 år, men den har som sagt været under stor påvirkning, da den er faldet med de her 0,4%, og den er som sagt faldet med 2% point. Men det er som sagt ikke meget, den har været påvirket, så den er stadig fornuftig. Overskudsgraden har de formået at forbedre en smule med de her 5% point, også 1,2% i overskudsgraden, hvilket er også godt nok. Så det er rigtig fornuftigt. Det betyder, at de interne i virksomheden ligesom kan måske have optimeret sig med det øgede afkast, de har haft. Deres AOH, også aktiviteternes omsætningshastighed, er faldet en smule med de her 7 procentpoint. Og det er selvfølgelig ikke så godt, men trods alt er de her 7 procentpoint meget. Og det kan trods alt skyldes de her mange aktiviteter, som de har investeret i, som fremgår i artiklerne, også, som man også kan se i deres pengestrømsopgørelse, det var det, ja, i bilag 1-2. Gældsrenten, som sagt, de har forbedret deres gældsrente ved at øge deres afbetalinger og deres gældsforpligtelser, hvilket er en god ting, fordi de ligesom har formået at komme af eller afbetale noget af den gæld her, fordi de som sagt har en masse overskydende kapital, som vi snakkede om også i artiklerne, som de faktisk ikke rigtig vidste, hvad de skulle gøre, fordi de ville ikke investere i, hvad kan man sige, unødige i aktiver eller andet. Så derfor så er det jo faktisk en god ting, at de er gået ind og prøvet at afbetale noget af deres gæld i stedet for. EF og egenkapitalens forrentning, der er det ligesom med AOH ikke udviklet sig positivt og faldet en smule. Og det er som sagt, det her skyldes nogle af de her manglende investeringsmuligheder, som de har snakket om i Novozymes. Men i stedet for så ligesom formået at organisere sig bedre i virksomheden, og det kan jeg godt forstå, at det ligesom er dumt at gå ud og satse og få styr på sine interne aktiviteter, i stedet for at så dermed være bedre organiseret og have en bedre købekraft fremadrettet. Fordi som vi snakker om, så er det jo som sagt et marked, som ikke vokser så meget lige nu, men som i hvert fald eksperter, og som de selv mener, at der er det fremadrettet, der vil være stor vækst inde på markedet. Ja, ja, gearingen ser som sagt også meget fin ud, da den egenkapital er dobbelt så stor som gældsforpligtelserne. Og det er jo som sagt, det er jo som sagt meget fornuftigt i forhold til, at de ikke har så mange gældsforpligtelser, men de derimod har en stor egenkapital. Og det kan du som sagt se i de her 4 kolonner her. Yes, indtjeningsevnen, som sagt, der har de haft en øget omsætning på markedet, der også er voksende, og de har en masse penge, som de har brugt på at investere primært i forskning og udviklingsomkostninger og administrationsomkostninger. Blandt andet den her fabrik her, de har fået bygget i Nebraska,
som har givet dem i hvert fald kan give dem en fremtidig bedre eller indtjening. Og så er de ligesom formået at optimere deres produktion ved at de kan som sagt have det her mere salg her ved den her yderlige fabrik her. Som sagt er deres afkastningsgrad faldet med de her 2 procentpoint. De 3 år det er selvfølgelig ikke så godt, men det skyldes som sagt den her faldende AOH. Og det er de her finansielle indtægter og omkostninger, der har set lidt dårligt ud og været i nedgangsfase, men det kommer jeg også videre til i, hvad var det, 1-3, ja, præcis. Men som sagt, så deres indtjening, de er nødt til at, ligesom at vente lidt på det her marked her, at det vokser, fordi lige nu der er der ikke så meget, de kan gøre, i stedet for at få styr på deres interne organisation og hvad den hedder, deres egne aktiviteter, præcis. Soliditetsgraden, man siger som Sommelfinger, at de skulle ligge på de der 30-40%, og de har som sagt en på 67, så det er rigtig fint, og det er et godt stykke over. Og det er jo som sagt viser, at de kan investere og dermed få noget lukrativt ud af det. Og deres aktiviteter, det er som sagt i høj grad finansieret i form af deres egenkapital, som soliditetsgraden ligesom står for. Likviditetsgraden, der har de jo som sagt den her, der ligger på 224,3%, hvor der også er en tommelfingerregel, der siger, at den skal ligge på omkring de 150. Og det er jo ligesom det her med, at de er gode til at få afregnet deres kortfristede gældsforpligtelser, hvilket er så rigtig godt, fordi hvis de ligesom ikke havde nogen penge til at stå, og ikke kunne finde ud af at afdrage på deres kortfristede gældsforpligtelser, så vil det jo ikke se så fornuftigt ud. Så det er jo en rigtig god betragtning af, at de er gode til at få betalt deres gæld. Yes. Nå, vi går bare videre til 1-3. Så skal jeg vurdere, hvorledes Novozymes likviditet ordnet, så det udviklede sig i 2013 og forklare, hvilke væsentlige forhold, der har været årsag til udviklingen. Og det er som sagt den her pengestopsopgørelse fra bilag 2. Og som sagt, som jeg nævnte i 1-2, så er deres likviditet rimelig god, og det er altid, jeg kan sige, en god start på at vurdere virksomhedens overordnede likviditet. Men så for at være lidt mere specifik i deres pengestrømsopgørelse, så for deres driftskapacitet har de en overskydende varebeholdning, og især noget til gode fra deres salg, og ligeledes for deres tjenesteydelser og deres leverandører. Så det er en rigtig god ting nu, at de har noget til gode for dem i hvert fald. Og ligeledes af deres investeringsaktivitet, så har de jo investeret en del nye ting som Nebraska ved de materielle aktiviteter, og så har de internt i virksomheden som sagt også til at købe aktiviteter, selskab samt finansielle aktiviteter. Altså de har investeret en del, og det er også det her, deres finansieringsaktivitet, at de har brugt en del penge på at afdrage på deres lån. Så overordnet set, så kan man sige, at de har selvfølgelig nogle negative tal, men at det fremadrettet vil gavne dem, fordi de er som sagt opererer internt i virksomheden på at forbedre sig og gøre sig mere konkurrencedygtige ved at udvide og investere en del. Så det er egentlig rigtig godt. Så det er egentlig fint nok til at betragtning af, at tallene måske ikke ser så gode ud. Så er det den her udarbejdelse af Pestel-analyse af Novozymes. Jamen politisk, der er der som sagt, når de opererer ved det her kemikalske marked, så er der nogle politiske vedtagelser og love og retningslinjer, og det her med, at det er skadeligt for miljøet osv., så der kan godt, allerede nu er der nogle rammer for, hvordan de kan arbejde som virksomhed ved, at de kan udlede et x antal CO2, så det skal jo selvfølgelig være opmærksom på under deres produktion. Og så også det her med, om det kan være skadelige produkter, synes jeg det overhovedet faktisk ikke må komme ud blandt forbrugerne. Økonomisk set, så er det jo som sagt et kemikalsk marked, der er i fremgang, som der også fremgår i artiklerne. Og de er jo som sagt allerede meget fremme i deres forskning, så den forskning, den skal de i hvert fald udnytte i form af deres position, som de også allerede har gjort
som du kan se på i forhold til de markedsledere. Yes, de er også som sagt har meget været, i og med at de også får den her nye fabrik, så kan de også være mere leveringsdygtige og være leverandør til mange flere kunder. Og kan måske endda, nu her i Nebraska, så kan de jo ramme, hvad kan man sige, den mere vestlige del af verden også, og dermed få en endnu større kundegruppe. Og så har de jo også den her aftale med Monsanto, som gør, at de får en bedre økonomisk situation formentlig. Altså, nu kender jeg ikke lige virksomheden, men i hvert fald et øget samarbejde med den her virksomhed Monsanto for at få landbruget til at benytte de her biologiske midler i fremtiden, i stedet for de her giftige sprøjtemidler, som der egentlig har været meget debat om. Så det kan jo fremadrettet i hvert fald være en rigtig god idé, som også staten, i hvert fald her i Danmark, vil give grønt lys for at være klart positiv omkring. Socialt og kulturelt, der kan man i hvert fald sige, at de her biologiske, kemikaliske produkter, at de senere år, der er kommet en del øget fokus på det, i hvert fald fra forbrugernes side. Være mere bevidst omkring, hvad der er godt for dem jo. Altså ligesom at de læser på etiketter, og at de ligesom siger, at det her det er måske skadeligt, og hvad kan man sige, er fremkaldende en form for allergi, eller skade huden, som sagt, som jeg har skrevet. Det her med, at det er sunde kemikalier, som der ikke er skadelige over for kroppen. Så er de også, som sagt, så tjekker de den her indpakning, og eventuelt have de her for eksempel forskellige mærker, som der også fremgår på markedet blandt forbrugerne. Teknologisk, så er det som sagt en god teknologisk udvikling omkring de biologiske produkter, som også er meget stor, så derfor så skal de jo hele tiden blive ved med at forske, som de gør nu, og som har gjort dem til de der markedsledere på markedet, og det er også noget, de som er rigtig dygtige til. Og som sagt, så spiller de her produktionsanlæg også en stor rolle, eftersom det i fremtiden vil være mere effektive. Så det skal i hvert fald bare blive ved med at forske i. Miljø, der er det som sagt igen lidt samme som politisk, at de skal være opmærksomme omkring det her med overskydende restlager, som de ikke bare kan dumpe, hvor de vil, fordi det som sagt er de her kemiske og kemikaliske og biologiske eller produkter, så der er jo som sagt nogle kvoter for, hvor meget virksomheden må forurene osv. Og de her lovbestemmelser, det vil som sagt også kunne være dyrt for dem, eftersom hvis der er en lov, der træder i kraft med, at der er et stof, som måske ikke må indgå i de her for eksempel vasketøjsindustrien, så kan det jo som sagt være dyrt for dem, hvis de skulle tage ind og lave en hel produktion om. Så det er jo i hvert fald nogle af de her, hvad kan man sige, parametre, som i hvert fald vil have en del indflydelse på dem som virksomhed. Og så vurdere dem fremadrettet fremtidsudsigter med udgangspunkt. Altså overordnet set, så ser deres fremtids ret god ud på Novozymes, fordi de som sagt er meget fremme i skoene i form af forskning, og de er markedsleder på markedet. Og de er ved nu allerede som sagt at få styr på deres interne aktiviteter, som gør dem klar til ligesom at komme ud til nye segmenter og være klar til de udvide, ved de også har, kan man sige, købt den her nye fabrik. Så man kan sige, at det er jo ligesom et skridt foran, og så er det jo også et dyrt marked for nye udbydere at gå ind på i fremtiden, fordi den her fremtid, eller de spår jo ligesom, at markedet fremadrettet vil vokse en del. Så derfor så er det jo ligesom det her skridt foran, de hele tiden skal blive ved med at prøve på at udarbejde. Men altså, de har en god position, og det er en god virksomhed, og de har styr på deres tal internt og eksternt. Så ordentligt set, så ser deres fremtid ret god ud. Yes.